Skole er bare så kedelig. Synes du også, at skole er kedeligt? Det kan jeg godt forstå, for det går vores parti også ind for. Vi synes, at skole er så kedeligt, så vi vil faktisk prøve at gøre det bedre for børnene, så dem, der synes, det er kedeligt, de faktisk har det lidt mere spændende. Hvorfor har du den der? Men vi går også ind for, at når du så bliver gammel, så har du også et sted at være, som hedder pensionshjem. Og der kan pensionister have det meget bedre, hvis du går ind for vores parti. Vi gør så der er flere muligheder som gammel at lave i din fritid. Og så går vi også ind for, at ligestilling er en meget stor ting. Og vi gør sådan så, at hvis du får en skade eller et eller andet, får du lige så mange penge, som andre gør, som ikke har en skade. Og vi går også ind for klimaet, fordi klimaet det er vigtigt for vores fremtid. Hvis vi ikke har nogen fremtid, så er der ikke nogen grund til at leve. Vi går ind for fremtiden, og det betyder FF klimaet. Pow!